Sådan. Så er jeg tilbage. Ja, og vi starter simpelthen her, hvor vi slap. Haha. Ja, vi kan lige så godt lige sove. Ja. Nå. Men ja, jeg laver et fladt tag, fordi at det store flot, det er noget, ikke også? Det, hvor man laver sådan en stort flot tag op, ikke også? Det gider jeg simpelthen ikke lave, når det ikke er det handler om. Det handler om kawaii numse, og det bliver det ikke mere handler om. Hvad fanden bliver det ved med at handle om? Så det vil sige, at jeg ikke skal bygge et stort og flot hus, men teste de her ting. Jeg ved godt, at jeg lige har brugt en masse episoder på at finde og bygge, men jeg skal lige bygge det her færdigt, og så begynder jeg så udforske kawaii numse miljøet. Det lyder meget fint. Det er det, Emil. Nå. Ja. Undskyld for, at jeg gaber sådan, men det ved jeg ikke. Jeg burde helst ikke gabe, når klokken den kun er 6, men yeah. Okay, sådan. Og så putter vi alt det her overflødige lort væk. Væk med det. Væk, siger jeg. Så laver vi lige sådan en her. Og så laver vi lige sådan en træ her. Og så laver vi lige sådan her. Og så laver vi lige sådan her. Så laver vi lige sådan her. En økse her. En meget fin en af slagsen. Stone axe. Og så synes jeg simpelthen, at vi tager det normale træ. Fordi det normale træ, det er så fint. Og det er simpelthen, så får vi alt det pæne træ ind i vores hus. Så får vi, fordi vi gider ikke have det der jungletræ. Fordi for det første så, underligt nok, så spawnede jeg faktisk ikke i en jungle. Den her gang, hvor jeg lavede en ny verden. Og det undrer mig, fordi jeg plejer altid, og jeg mener altid at spawne i en jungle. Men det var bare dejligt, og jeg hader, når man laver deres træ om. Så, upti. Nej, det er ikke nok. Vi samler lige lidt mere. Jeg kan måske lige nøjes med at bruge den anden økse først. Og den her, den går i stykker, så er det nok. Okay, øksen er altså ikke gået i stykker endnu. Hey, der er en numse. Men det gør den nu. Nu. Skills, seriøst, det kræver skills at vide, hvornår øksen den går i stykker. Kan man så ikke spurte uendeligt? Det burde man kunne, så jeg tror man kan spurte uendeligt. Nice. Kan vi lave lige Mr. Western her? Fordi det lagger. Ja. Så skal jeg lige have noget dirt, så jeg lige kan komme op på plan med det. Jeg hopper lige op her, så kan jeg sådan her. Det kommer nok til at tage lidt tid, det her. Wow.
because this is lag. Okay. Der. Jeg tror lige, jeg vil falde ned der. Det kunne være, at det ikke var nok alligevel, så... Det ved jeg ikke om det... Jeg håber altså, at det var nok med det her antal 3. Wow. Hvis I kan høre en lidt spektakel i baggrunden, så det er altså fordi min far han lige er ved at sætte fodpaneler på plads. Fordi at da min hund Boso, han var valp, det er han stadigvæk, han er kun 1,5 år, 1,5 år. Da han var helt lille sådan, der gnavede han i fodpanelerne, så de var helt grimme. Og så nu når han ikke gør det mere, så skifter min far dem. Så vi ikke har alt det der creme noget til at sidde fra med. Men nu er jo snart færdig. Og da jeg sagde, at vi ikke skulle lave sådan et højt noget, der mente jeg altså, at jeg ikke gad at bruge trapper. Og upsi. This is why it lags. This is why it lags. Blop, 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 blop. Ej, det har bare været nok, det her træ. Ellers så er der bare... Så er der bare en rigtig god ventilation. Sådan er det bare. Men ikke der er nok. Wow. Det laggede ikke. Der var vi sørme heldige, var. Der kommer ikke ventilation. Sikke dog noget. Har man lov til at være heldig, hva'? Det tror jeg næppe. Ej, det er pænt, det er pænt. Det er godt nok blevet pænt herinde. Og så, vi har jo lige lidt farkløjker også. Vi har jo lige sådan en 4 her, men det er nemmest at se, når det er mørkt, hvor man kan stille dem. Men, yeah. Nu når det er sådan her, ja, så gør vi simpelthen lige sådan, så den vej. Vi laver lige nogle flere sticks, altså. Gør vi sådan. Fordi at så skal vi da ud og udforske nogle sådan her. Og så gør vi sådan her. Så stenværktøj der. Vi laver lige hurtigt en mester, hvis det er okay. Prøv at se, den gik... Nå, jeg tror lige, den gik out of noget. Nå, okay. Vi spiser lige noget af det her. Noget af det her dejlige noget. Det smager så godt. Okay, så lad os udforske. Vi kan huske, hvor det er henne. Jeg gider ikke til at snuppe koordinaterne. Det kan være, at jeg gør det senere. Men lad os få nakket nogle numser.
Numse. Numse. Fordi at vi skal have lavet nogle regnbueblokke. Og de regnbueblokke, dem skal vi bruge, fordi de er fede. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge dem til, men vi kan bruge dem til et eller andet vel. Lave en lille regnbuehæk, eller busk, eller et eller andet. Så vi kan give dem sådan en rainbow tube, og så kan vi få dem som kæledyr, og så skal vi næsten have en i sådan en turkis der, ligesom den rigtige. Eller også så skal vi, hvis vi skal have to, så skal vi have en anden i lille. Nej, det der, det dernede, det er den rigtige. Det her er den rigtige. Så. Ja, vi nakker det altså kun fordi vi skal have læder. Dejligt jern. Kun 3 stykker. Nær i bumser. Cool. Nu skal vi heller ikke alt for langt væk, så vi ikke kan finde tilbage. Der er meget kul der. Så fik vi kul der. Og den kan vi udforske en anden dag. Så. Og så lige op her. Det er mit pinehus. Se mit pinehus. Det er mit pæne hus, hedder det. Pæne hus. Du skal ikke. Seriøst. Hvad fanden? Bird. Count. Count is the word. Hur. Cool. Det er så fandme griner. Vi går lige her. Ja, I kan sikkert høre min far i baggrunden. Måske, men det er fordi han lige skal gå med min hund, tror jeg. Jo, det skal han. Nej. Hvor vi har fakler. Jeg skal lige tage faklerne her. Så den på det her. Hvor er den flash? Så der. Der. Og der. Der. Nå, men det var det fra den her episode. Se med næste episode. Yes.